Hej og velkommen til min første video. I dag skal jeg til at spille Pixelmon. Jeg er meget ny på den her. Jeg var engang med en anden kanal, så har været nede nu længe. Nu har jeg fået godt net, har en god computer, så jeg håber på, at I bliver tilfredse med det her. Vær søde at bare like, hvis I kan lide, subscribe, hvis I vil, og så vil jeg sige, så går jeg bare i gang med at bygge mit hus. Jeg har tænkt mig at klare krig mod nogen herinde i Pixelmon. Og hvis der er nogle spil, I gerne vil se, så skriv det. Og hør, jeg har tænkt på at lave engelske videoer i stedet for danske. Så det kommer måske til at være det, der kommer til at ske fremover. Det vil hjælpe lidt med engelsk nemlig. Så kan det være, at jeg måske kan tjene lidt penge, skaffe spil, som I så kan se på. Så kan I bare sige, hvis I vil have danske serier også her i. Men jeg tror ikke, jeg bliver så meget herinde. Men det kan altid være. Jeg har tænkt mig at spille med nogle par venner. En der hedder Vilbe K. I andre spil. Han er lidt psykopat. Havde ham lige siden jeg mødte ham. Måske skal vi bare til spawn. Den er færdig. Er den renset? Er den renset? Oh no. Men det bliver nok mest i weekenden, jeg vil uploade videoer for, eller optage dem, så jeg kan måske optage i weekenderne nok til en hel uge, så jeg kan uploade en hver dag, og på den måde blive ved med det, uden folk bare kan brokke sig over mig. Damn, hører sig. Men på den måde kan jeg også holde kontakten, uden mine forældre brokker sig. Hvis jeg ved, at jeg så skal på camping, så kan jeg lave videoer, eller ekstra videoer en uge før. Kæft Pokémon. Luk mig ind. This is no good. This is no good. Wow. Jeg føler mig laggy lige nu. Men jeg prøver ikke at få den bedste kvalitet af det, fordi jeg ved ikke, hvor meget min computer kan holde til. Skriv med sig, dumme ting. Skriv. Kæft alle sammen. Hvad var det lige, du sagde? Skriv med dig. Overpowered. Jeg har en vand-Pokémon. Perfekt. Jeg har en chance her. Hvis I vil have noget som over det, kan jeg også spille det. Bare generelt spil, I helst gerne vil se. Det vil jeg gerne spille for jer. Død, Charmander! Død! Som den lille faggot du er. No. Please, don't kill me. Please don't kill me. Spare me. Seriously. You should have spared me, you little bitch. Men jeg tror jeg nåede det her, fordi det er sjovt, og jeg ved ikke, jeg håber bare på at nogen gider have det sjovt, mens jeg laver det. Fordi så vil det være endnu mere sjovt. Hvis der er ingen, der kan lide det, så er det jo ikke lige så sjovt. Men på grund af, at jeg tænker, det vil være sjovt for folk, så vil jeg være vild med det her. Så vær sød at sige jeres mening om det. Sig, hvis jeg skal gøre det på en anden måde. Fortæl mig, hvis jeg har problemer. Oh shit, son, you should not kill me, bitch. No, please spare me,
Bitch. I hate you. I hate you forever. Never talking to you again. Jeg ved ikke, om jeg kan holde til horror games, for jeg tror, jeg får en nem jobscare. Og græder. Græder som en lille pige. Det vil ingen se. Det tror jeg ikke på. Bitch. Nej tak. Nej tak. Nu det, men nej tak. Na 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 na. Jeg sætter lige musikken ned. Sådan der. Så er jeg simpelthen ved at blive træt af den. Hvad laver sådan en ugly ting, Stan? Væk! Det går til! Men alt hvad der vil glæde en ved, altså bare der er en, der vil se mig og siger, hvad jeg skal lave. Så kan jeg godt på at spille ind de spil, de vil have. På den måde kan jeg både gøre mig selv tilfreds, og dem. Oh no. Det her kan godt sted at se fra. Yes! Jeg vidste ikke, at var god. Vand var god mod Shan. Die. Metapod. Hvad taler de om? Sex? Lort. Kæft. Kæft, sagde jeg. I'm not afraid to take a stand. Everybody, cake, it's all together. Okay, den her chat er ikke sjov. Sådan der, det var rart. Nå, han sød. Mine! Nå, måske ikke min. Jeg giver op på ham. Okay, jeg kan ikke filme rundt herinde. Lorte Pokémoner. Kæft. Fodbold! Jeg vinder. Ja. Oh, come on. Ja, jeg er god til fodbold. Jeg er fucking god til fodbold. Jeg er fucking god. Nej, jeg er verdens bedste. Nej. Ui. Er bare mig, eller den der ting skal. Hvad er du generet, lille ven? Er du generet? Så lad mig vaske det væk. Med lidt watergun. Og splash. Ja. Det er ikke godt. Det er overhovedet ikke godt. Don't make me afraid of you. Oh, don't make me afraid of you. Men jeg vil ikke opleve ting, jeg ikke selv vil se, så. Hvis det bliver en dårlig episode, fuck jeg mig selv i live. Så jeg tror ikke, det er muligt. Hvad knipper? Er det derfor? Jeg kan ikke lide dig. Du er ikke min type. Du heller ikke, og du heller ikke. Sure. Jeg sætter lige chat på til commands alligevel.
Bare lige så jeg skriver home. Og så bliver jeg bare her. I al evighed. Forkert home. Det er dem, jeg vil kæmpe mod. Home. Ikke pæne fyre. Meget, meget lugtelige fyre. Na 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 na. Na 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 na. Jeg synes, det er lidt snød. Nam. Nam, nam, nam. Og husk én ting. Uanset hvad for en server der er. Og så står gribe alt det. Det hedder ikke at stjæle. Det hedder at låne. Uanset hvor meget de rager over det. Så hedder det at låne. Du giver dem bare lidt tilbage. Det er hvad William Christensen har lært mig. Han stjæler alt det spil. Så jeg kulhop. Jeg har brug for kul. Ja. I'm the worst. Papa. Oh, come on. Wait. Oh no. Where's my home? Where's my home? I thought I said home. But I can't find my home. Home! Home, where are you? I didn't say pumpkin, where are you? I said, home, where are you? Huh. If I can't find my home, I kill myself. Not. Huh. Come on. Et eller andet menneske må da have været her. Jeg bor ikke engang ude ved havet. Jeg bor tæt på en gayskov. Og ham der bor kendt til den. En gayskov er fordi det er birketræer overalt. Så meget birk. It's not funny. Not funny at all. I'm afraid, right now. I'm really afraid. If I got the dog home, I would sit down right now and say, Mama, where are you? Man hører jeres. Mit navn er Morten, og ja. Her på kanalen kalder jeg mig selv for The Modsar. Og jeg er 15 år. Og jeg er single. Bare rolig, jeg er ikke et perversvin. Selvom min skole havde noget om en bog med et perversvin i. Det er ikke så godt. Måske kan jeg blive til et perversvin ud af det. Der er skoven. Og ham her, han var ikke sådan nogen hjælp. Skrid med derovre med. Skrid. Og den der er endnu værre. Jeg ved godt, hvad du er. Ja, Iron. Jeg sagde, jeg godt vidste, hvad du var. Mor. Så reparerer vi lige naturen. Og sætter Williams mærke. Mangler et stykke træ. Nej, et stykke græs. Williams mærke. Væk med det igen. Her natur, du får et stykke lort tilbage. Da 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 di da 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 di da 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 di da dam dim dam dai dam di dam dai. På en måde er det en af mine venner, der får mig tilbage i filmbranchen. Og hvis der er nogen derude, der kan hjælpe mig med at lave en intro, så please sig til. Jeg har brug for en intro. Det kunne ikke være sjovt at være alene, jo.
Det kan ikke være sjovt at være alene her i verden uden en intro. Det her er Minecraft Pixelmon Forever Alone med hovedrollen Døden. Ja, hvad var det? Jeg kunne komme til skade. No. Pyha. Nej, det er ikke pyha. Nej. Jeg er nødt til at bruge kommandoer for at komme tilbage til mit home omkring. Jeg ved, det føles som cheat. Men det er det eneste valg. Wow. Der er vist folk, der er meget lort. Hvis jeg har nogle server, jeg skal prøve, eller lort, jeg skal prøve. Se til. Jeg er altid til jeres rådighed. Så længe jeg ikke rent faktisk skal prøve en lort. Det vil ikke være dejligt. Det vil være det modsatte. Måske ikke få en i min klasse, men altså. Og jeg er ikke racist, hvis jeg siger noget om en nære. Undskyld, jeg sagde det en ord. Det var ikke meningen. What the fuck? What the freaking fuck? Hvor er jeg? Her har jeg da ikke været. Så sådan her det føles ikke at kunne finde hjem. Man føler sig lonely forever. Der er skoven, tror jeg. Det er sådan her træ, jeg skal lede efter. Okay. Jeg kan lukke mere. Det er bare det der. Seriøst. Hvorfor lugter jeg altid en træer tæt på? Jeg skal finde træer langt væk. Du, lugte. Lugte! Nå, den gider ikke hjemme mig. Ja. Mor. Jeg vækker igen. Okay. Rest credit. To the rest. Hvor langt har den her video nu gået på? Lige meget. Det er rage critter. Jeg kan rage critter fandme. Tak for den her gang. Sig til, hvis der er nogle spil, I vil se. Jeg kan også selv finde på at spille nogle spil. Tilfældigvis. Men tak. På gensyn.